Hej, Grimmer. Hej. Sådan. Men det er sådan en front, der skal basere, det bliver noget med natten til onsdag, og i første omgang, så kan det være lidt søsning, måske også med lidt sne. Men i og med, at varmen den siver med, så bliver det ret så hurtigt omdannet til noget regnvejr, vil jeg tro. Og så er vi ellers tilbage med de her bare 15 eller 5-10 grader, så altså noget varmere end de første kommende par dage, som vi også kan se på vores femdøgnsskema. Nattefrost nogle dage nu, og så bliver det lidt mildere, når vi kigger længere frem. Så ellers så kan vi se, at det er en rigtig god blanding af både med havn, blæst og lidt solskin, og måske også lidt sne. Og jeg ved ikke, om det er karetvejr. Det er ikke lige mit metier, men det må man jo sådan set selv bestemme. Bettina, jeg er lige tilbage med TV'sen hele morgen. Så er det godt, når jeg kun tager en. Så må du godt. Men skåren, så kommer jeg til kanalen. Hvad er det? Hun er lige ved lidt. Så så du. Jenna, kan du lige kralde? Og jeg mor. Ja, kom du kralde herovre. Kan du lige over en pas på ikke at vælge med. Ja. Kan du lige kralde herhen? Kan du lige op på hesten? Kan du op på hesten? Ja. Op hesten. Vi er hesten godt. Vi er hesten. Så er det godt. Hun får rundt nok arbejde noget der. Så bliver hesten. Nej, den kan grille. Hej. Hun er rigtig grine med. Hvad er der med dig? Narkomaner, der ikke kan hjælpes ved traditionelle behandlingsmetoder, kan komme betragtning til det danske forsøg. Det er ca. 600. Det er sådan, Kjæsson. Kjæsson, skal hun godt lunde. Nej. Lad mig ud. Narkomanerne er glade for regeringens nye initiativ.